fået nogle spørgsmål her. Det første, det kommer fra Jonas på 13 år, der skriver: Kære Kaspers badekar, jeg skal konfirmeres næste år, og vil allerede nu begynde at tænke over, hvad jeg vil ønske mig i gave. Mine forældre er pisse rige, så det skal være noget rigtig fedt. Kan du hjælpe mig? Jonas, du kan ønske dig en bil. Det er meget dyrt. Så har jeg et mere fra Mohammed på 48, der skriver: Jeg vil gerne åbne et solcenter. Kan man det? Og så, hvis du har pengene, så kan du nok godt. Jeg håber, at det var svar nok, Mohammed. Jeg ved ikke lige, jeg kan ikke styre sådan nogle regnskaber og sådan noget. Det er ikke lige noget, jeg har styr på. Men det var de spørgsmål for den her gang. Hej, og velkommen til Kaspers Badekar. Jeg tager lige der surrøv ud. Jeg har fået nogle flere spørgsmål. Det første, det er fra Amalie på 21 år. Der står: Hej Kaspers Badekar. Jeg har svært ved at stave, så det bliver kort. Kan du hjælpe? Jeg kan da godt hjælpe. Jeg tror, du skal tage tage din folkeskole om igen eller sådan noget. Det var bare lige hurtigt til dig, Amalie. Så har jeg fået en fra Mokai Morten på 17, der skriver: Dags Kaspers Badekar, jeg har gået til styrketræning i 4 uger, og jeg synes ikke, at jeg kan se nogen resultater. Har du nogen gode råd til, hvordan jeg kan blive lige så stor og stærk som dig? Jeg vil ikke løbetræne, fordi jeg synes, det er åndssvagt. Kan du hjælpe? Ja, altså, du kan tage nogle steder. Kort sagt. Så er der et spørgsmål her fra Maja Aarup, der skriver: Kan du lige have Low Kitty? Og ja, selvfølgelig kan jeg det. Det er ikke for sjov at ligge her, vel? Nå, okay. Så er der et spørgsmål mere her fra Danny på 29, der skriver: Kære Kaspers Badekar, jeg er nervøs for, at jeg måske har fået sukkersyge, og jeg var på netdoktor og kunne se, at jeg havde mange af symptomerne, blandt andet træthed og forhudsforsnævring. Har du et godt råd til, hvad jeg kan gøre? Ja, det er mere slem en. Du burde måske tage til lægen i stedet for at skrive herinde. Men det er bare et hurtigt råd. Jeg håber, du overlever, Danny. Men så er jeg så set her fra Pernille på 16. Hej Kasper Spadekar. Min hundevalp Sys har haft dårlig mave, siden den fandt en kulcola på gulvet på min brors værelse. Den skider over alt i huset, og det virker ikke til. Hun stopper foreløbig. Hvad skal jeg gøre, Kasper? Ja, det ved jeg sgu ikke rigtigt. Du skal måske lade være med at lægge kulcola rundt omkring på gulvet, men ja, det er sgu synd for din hundevalp. Måske skal du aflive den. Det kan godt være den eneste vej ud. Men jeg håber, at den overlever, Pernille. Så har jeg Signe på 20, der skriver: Hej Kaspers Badekar. Min kæreste er begyndt at komme meget sent hjem og være helt nyvasket. Han siger, at han er begyndt til noget sport, men jeg må ikke komme med og se, hvad det er for noget. Kan du hjælpe, og kender du ham eventuelt? Det lyder som om, at din kæreste har en affære, Signe. Tusind, og det... tusind tak, Kasper. Jeg bliver simpelthen nødt til at afbryde dig, fordi at, det er jo en lidt stor dag for dig i dag, ikke? Fordi nu bliver du ikke kun sendt i live tv, men du sender, eller du er rent faktisk live lige her nu. Det er ret vildt. Tillykke med det. Jamen, okay, ja. Hvad hedder det, Kasper? Du ser ret ren ud, men du har selvfølgelig også siddet i dit badekar i hele maj måned, så det er måske ikke så mærkeligt. Du ser meget, meget ren ud, skinnende ren ud faktisk. Hvordan er det at skulle forlade dit badekar nu? Ja, det ved jeg ikke. Jeg er lidt vemodig, og jeg er også lidt ked af det, men ja. Jeg vidste godt, det skulle ske. Du vidste godt, det skulle ske på et tidspunkt? Ja. Men jeg tænkte på noget. Du plejer at sidde i et badekar, nu sidder du i et Hello Kitty badebassin. Hvad går det egentlig ud på? Vi kunne ikke få badekarret herop. Det ville være for meget at gøre. Men hvor har du fået det her badebassin fra? Jeg fandt det nede i Toys R Us. Nede i Toys R Us? Jeg synes, det var sød og sådan noget, så tænkte jeg, kan jeg da bare hoppe op i? Ja, det er også utroligt flot. Meget piget, men det er så en helt anden sag. Hvad hedder det? Hvis man gerne vil se mere til dig, hvor kan man så gøre det henne? Ja, på YouTube, der ligger
de der Kasper Spade kan op. Ja. Der kan man gå ind og kigge der. Du skal i hvert fald have tusind tak for alle dine indslag, som du har lavet til os her i maj måned. Mm. Og nu stopper vi her. Men tusind tak, Kasper. Tak. Nu skal vi på en kort pause. I skal glæde jer, fordi det går helt amok lige efter reklamerne.